Nå, så prøver vi lige igen. Nå, de er søde, mand. Er de bleer på, eller fanden er det for noget, de har der? Rådyr med ble! Jeg tror sgu, de har bleer på. Hey! Shit! De skulle da bleer på for helvede. Ja! Har jeg skiftet ble for nylig? Så spørger den ene til den anden. Har du det? Nej, det har jeg ikke. Nå. Det går det videre igen. Kæft, de er godt nok...